Spændt. Ah, det bliver en stor dag. Jeg glæder mig rigtig meget. Det er helt vildt, hvad der kommer til at ske i dag. Det er cirka 40 personer har sagt ja til at være med til at bakke op omkring det her støtte-single-projekt for underholdningsorkestret. Og det i sig selv er jo totalt fantastisk. Jeg skal møde Poul Dissing i dag. Da jeg var 7 år gammel, så hørte jeg, at der er 25 minutter endnu. Og det kom til at påvirke min sangskrivning, og Poul Dissing har været en af de største for mig lige siden. Så i dag kommer han og skal synge min sang. Det er helt uvirkeligt. For ikke at nævne Michaela Petri, Sofie Elkjær Jensen, Joachim Knop. Jamen, alle dem, der kommer i dag, er alle store navne. Musikerne og Poul Halberg spiller hjemme i sit eget studie. Han kan ikke være der i dag, men hiver 5 timer ud og knokler for os. Så jeg er lykkelig. Så vi laver en støttesang, der hedder Kommer til min hånd. Kommer til min hånd. Ja, det er der brug for lige for øjeblikket, fordi jeg har lidt svært ved at bruge den ene arm og hånd. Så jeg tror, det inspirerer lidt til titlen. Så bare fat, det er fint. Ja. Du har snart ligget her nogle gange. Ja, men hvor langt er jeg ude nu? Du er ude ved cirka 90 grader, men det er fordi, jeg ud af at dreje dine arme også. Okay. Så bliver det noget mere smertefuldt. Okay. Og det er altså ikke spil for galleriet, det her. Min eget helbred, det er ikke for godt lige for øjeblikket. Jeg render til genoptræning 5 dage om ugen på Københavns Private Hospital. Vi har styrtet på min cykel og smadret min arm og gennemgået 2 operationer og ikke kunne sove i 5 måneder. Så er jeg vågnet, stået op og arbejdet med min musik, fordi så kunne jeg flygte fra smerterne. Jeg er i gang med at lave et musikdramatisk værk, 31 sange, 2 timer, så det er rigtig, rigtig stort. Jeg har arbejdet på det i nogle år, og jeg håber nu, at det her uheld måske kan medvirke til, at jeg kan få lavet det færdigt. Shit, nu har jeg et problem jo, for jeg tror ikke, jeg kan få den på selv, den her. Yes. Og hvor heldig. Jeg har lavet et nummer, som der er rigtig mange, der er glade for. Jeg skrev det faktisk til underholdningsorkestret helt tilbage i 2002, da de skulle indvie Øresundsbroen. Jeg valgte så ikke at bruge den, fordi de havde en anden tekstoplæg. Men nu har jeg skrevet en tekst om vores allesammens verdensberømte digter, H.C. Andersen. Og jeg tror på, at det kan blive en sang, der kan gøre et eller andet til indsamling for underholdningsorkestret. Så det håber jeg. Det er derfor, vi er der. Vi putter mange ingredienser i. Vi har jo gjort os nogle forestillinger, Søren og jeg, da vi har lavet det her arrangement, og så kommer vi ind, og nu bliver det med rigtige mennesker. Det er noget helt andet. Rigtige mennesker, det gør en kæmpe forskel med musik, og det udtrykker den fælles sjæl, vi ligger i det, og så det bliver en helt anden energi. Altså, jeg har jo haft mulighed for at leve et som nogen synes, et helt fantastisk liv med Vilde Vorse og alle de her ting. Men jeg har ingenting i dag. Jeg starter helt forfra nu på mit liv. Så det her, det er ligesom at prøve tingene af, og så håber jeg på, at der er nogen, der synes, at det, vi har lavet i dag, det giver rigtig god mening, så vi kan få lov til at arbejde med nogle andre ting. Vi tager lige en lille prøve, og så må Johnny høre, om han synes, at det er okay at lave sådan en lille indsats her. I det eventyr, uden mørke skyer,
sidder mulen og ser på. Det vi skal lægge os fast på nu, det er den klang, du vil køre hele vejen igennem. Jamen, det er den her klang, tror jeg, der klæder det bedst. Jeg sagde ja. Ikke, i et eventyr, ud af mørke skyer. Den tror jeg ikke, vi skal lide. Vi skal passe på hinanden, ellers går vi fra forstanden. I et eventyr er jeg bredt. Er det til at synge oveni for dig, det er ja, ja. Den fortolkning der? Ja, super. Det lyder jo ikke sandt. Ja, og så bliver der en... Kejserens nye klæder. Lige præcis. Og det trækker du bare sådan, så det kommer efter, de har sunget det. Kom og tag min hånd. Den mørke skyer sidder uglen og ser på. Den er meget klog, den har læst en bog, kun en ule kan forstå. Vi skal passe på hinanden, ellers går vi fra forstanden. I et eventyr er jeg prins, og jeg er dronning. Som en svane vi flyver mod himlen, blander os med stjernefremmen. Kom og tag min hånd i dag, lad os flyve væk herfra. Poesien den vores vinger bliver musik, når klokkefrøen springer. I et eventyr uden mørke skyer, kom og tag min hånd i dag. H.C. Andersen var en lille dreng, da han kom til København. Han var populær, han blev folkekær, og han skabte selv sit navn. Ja, han rejste ud i verden, mens prinsessen hun glider på ærten. Sikke eventyr, og min lille fyr fra Odense. Den lille Idas blomster, kejserens nye klæder. Det er ganske vist, fugl Fønix genopstår.
Det har været fantastisk. Det har været uvirkeligt dejligt. Hvad er det bedste, du har oplevet i dag? Ej, jeg vil sige, det var helt for vildt, da Michaela Pece, hun fyrede den af og spillede rock and roll. Det havde jeg ikke lige set komme. Det var helt vildt. Og så Jenny på violinen og børnene og Paul, der bare er Danmarks svar på Joe Cocker. Og ja, men det er totalt operasangerne, som kunne lave pop, og Lone, der bare har styr på det hele. Hun er formidabel. Det går op i en højere enhed af orkestret, der spillede noget ud af bukserne her til morgen, og Poul Halberg, som er i gang med, og det er helt vildt, hvad der foregår.